Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog. Hvis I tænker, hun ser da godt nok lidt træt og klatret ud, så har I fuldstændig ret. Jeg har nærmest ikke sovet i nat, og jeg synes godt, man kan se, at mine øjne er hævet til dobbelt størrelse, men det er, hvad det er. Det skal nok blive en god dag alligevel, og det ved jeg, fordi min bedste veninde Christina lige nu er på vej til København, hele vejen fra Fyn, for at besøge mig og for at bruge sin søndag i mit selskab, og det har jeg glædet mig til virkelig, virkelig længe. Jeg tror ikke, jeg har set hende siden januar måned. Kan det ikke passe? Selvfølgelig er det igen. Og jeg kan mærke, at jeg trænger til at bruge noget kvalitetstid med min partner Grime. Og jeg synes altid, det er så hyggeligt, når mine venner og min familie fra Fyn kommer og besøger mig her i København. Det sker sjældent. Det er mest mig, der sådan tager turen over Storebælt, hvilket også kan mange ting, for jeg vil selvfølgelig gerne hjem og se min familie og se mine veninder og sådan. Men det er også dejligt at kunne få lov til at delagtiggøre mig en lille smule i mit liv og min hverdag herover. Og Christina har alle dage været rigtig flink til at besøge mig. Siden jeg for 6-7 år siden efterhånden, vel, geez, tiden går hurtigt, valgte at hive teltpælene op og rykke fra Fyn til København simpelthen. Så ja, jeg glæder mig til en dag i hendes selskab, og jeg glæder mig til, at vi går ud og skøjte, for det har vi nemlig aftalt, at vi skal alle sammen. Og hvis man følger trofast med på mine sociale medier, hvad end det så er på Instagram eller her på YouTube, så ved man måske, at jeg i starten af året satte mig for, at jeg i 2024 vil bruge mere tid på ting, der gør mig glad, bare fordi, at det fortjener jeg, agtigt. For at få noget mere livsglæde tilbage, og lejlig. Og en af de ting, der gør mig glad, det er skøjte, og jeg var vildt god til at komme afsted relativt ofte, nogle gange endda flere gange om ugen, i starten af året, og så har det glippet lidt her på det seneste, because life og mental health og alt sådan noget. Så det er over en måned siden, jeg har været afsted, måske faktisk endda halvanden. Så det glæder jeg mig mega meget til, så må vi se, om jeg kan huske, hvordan man gør, og om vi overhovedet kan komme til, for i dag er det søndag, og det har det med at betyde, at diverse skøjtehaller rundt omkring i landet er overrendt af mennesker. Men det må vi tage i stiv arm, og det skal nok gå, fordi jeg har Christina ved min side, og uanset hvad, så skal vi nok få det hyggeligt. Og apropos Christina, så har jeg faktisk også lige en gave, bare en lille ting, jeg har købt til hende, som jeg skal have forberedt, inden jeg drager ind mod hovedbanen, hvor jeg har lovet at hente hende. Så det må jeg heller lige få gjort, for jeg skal faktisk ud af døren her lige om lidt, og det vil være lidt antiklimatisk, hvis ikke jeg nåede at få forberedt den ordentligt. Så let's go. Det drejer sig simpelthen om to ting, jeg har købt i Flying Tiger. De her to nøgleringe, lige sæt dem herover, jeg ved ikke, om I kan se dem bedre her, købte jeg omkring valentinsdag, hvor det har været, fordi jeg bare synes, at de var cute. Se lige. Og her i starten af ugen stødte jeg på den her, da jeg var i Flying Tiger, som er sådan nogle 20 kuponer til ens bedste ven, som de så kan indløse. Og så står der sådan en masse søde ting, som her er en kupon til en undskyldning, og her er til en pizza og text love shower, hvor man bare skal bombardere dem med komplimenter osv. osv. Og det synes jeg bare var en vild sød tanke. Så det skal jeg lige have puttet ned i en lille gavepose. Jeg tror måske, jeg har en liggende i denne her, hvis jeg ikke tager meget fejl. Ja, ja, se nu her. Bum, bum. Så håber jeg bare, det kan være i. Ej, men det passer jo helt perfekt. Se nu der. Tada! Og så må jeg også hellere til at komme afsted ind mod hovedbanegården. Så langt, så godt. Det klarer vi. Det har vi. Og nu skal vi lige have ned ind til noget aftensmad. Burde vi have en kurv med? Cheers. Man skal aldrig gå ned på os. Det er det, jeg altid siger mig. Eller fælder for mig den for lidt. Præcis. Nej. Nej. Gætter det aldrig, men jeg vidste jo godt, men jeg gætter det aldrig alligevel. Ej, den ene ting vidste du ikke. Nej. Med et loft dog. Der er jeg. Fordi vi elsker, og det gør. Wake up call. Så kan jeg være sådan lidt. Wildcard. Hvad betyder det? Du spiller smør ud over hele mit bord, Majda. Du gjorde. Jeg synes, man godt gider her på besøg. Det gider man godt. Og man gider også godt bage surdejsbotter til dig, yes. Og jeg håber, at de er gode, vil jeg sige. Men altså, de er der, og de er bagt med kærlighed. Så knækker et par tænder, mens det var det her. Ja, yeah. Nå, mine damer og herrer, der er vel gået en time, halvanden? Det er to og en halv, siger du til mig? Ah, to. Og vi har siddet, nu har det været lidt sparsomt, det jeg har opdateret med, men vi har siddet og spist surdejsboller. Christina godkendte dem. Hun fik sin lille gave, og nu er vi blevet enige om, at det efterhånden er ved at være tid til at smutte mod skøjtehallen, og vi er aktive mennesker. Vi går derop. Og så er der også ekstra plads til de nachos, vi lige var i Netto købe ind til. Og det er jo faktisk på mange måder en win-win-win situation. Det er rigtigt. Er du klar, Majla? Jeg har ikke skøjtet i flere år. Nej. Jeg er sikker på, at du kommer til at klare dig. Fantastisk. Det er jeg ikke. Og jeg er spændt på, om jeg overhovedet kan huske det. Jo, der skøjter nogen rundt, så der må være åben. Det er jo et godt tegn. Vi er heldige. Der er ikke særlig mange. Det er lækkert for os. Jo, jo, bevares. Jeg er ikke så hurtig. Det er du sgu da meget god til, my love. Jeg siger, at det er du god til. Det er lige før, det er mig, der ikke kan følge med dig.
tilbage i lejligheden, og vi fik vel skøjtet i hvad? Var det, ja, omkring en time, tror jeg. Ja. Og der var ikke så mange mennesker i starten, som vi ellers havde frygtet, men så begyndte de at komme, og det var der, vi valgte at trække stikket. Men det var en super fin oplevelse, Christina var. Du var god, my love, var du? Ja, jeg følte det også. Så trods at det var 4 år siden, følte jeg faktisk mig jævnt heldig. Du var simpelthen med det samme, var der bare turbo på drengen, var der. Så nu tror jeg, at vi blev enige om, at vi slår os ned på sofaen. Christina 20 startede. Så vil vi se os noget stormester den nye sæson med de forskellige tabere. For det har Christina ikke set endnu. Og det går jo ingen steder. Det var hyggeligt at male. Så har malebogen lige fundet frem derovre. Og Max smasker i baggrunden. Så blev Christina sendt afsted med toget, venner, og jeg var så optaget af at få sagt ordentligt farvel til hende, at jeg så ikke fik filmet yderligere ude i den store hvide verden. Men nu er jeg tilbage i lejligheden, og jeg er hoppet i noget nattøj og er mere eller mindre klar til at hoppe på hovedet i seng, for jeg synes, jeg er træt, både fordi jeg har sovet helt vildt ringe, yay, og fordi vi har haft en meget aktiv dag, Christina og jeg. En hyggelig, men aktiv dag. Og ja, det var super rart at være ude og skøjte igen. Det var jo efterhånden et stykke tid siden, som jeg også nævnte i starten af videoen. Og det skal jeg virkelig blive bedre til at komme afsted til. Også fordi jeg er i den heldige situation, at den skøjtehal, der ligger i mit nærområde, faktisk har åbent hele året. Hvor jeg ved, at der er mange, der sådan er lukket nu-agtigt. Og så var det jo også bare en sand fornøjelse at få lov til at bruge dagen med Christina. Altså hun er one of a kind, og jeg er så taknemmelig for at have hende i mit liv. Og nu må jeg jo bare leve med det faktum, at vi bor i hver sin ende af landet, skulle jeg til at sige. Det er ikke helt rigtigt, men I ved, hvad jeg mener. Så ja, jeg vil egentlig bare afslutte vloggen ordentligt, og ja, jeg håber, I har synes, det har været sådan nogenlunde hyggeligt at følge med. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt ude af mit vlogging game, fordi jeg som sagt ikke har det skide optimalt for tiden, så det er ikke lige hver dag, det falder mig naturligt at snakke til et kamera. Men i dag var jeg, trods manglende søvn, i mentalt overskud, og det håber jeg, at I synes har været nice at følge med på. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skrive veninde i kommentarfeltet, og så håber jeg, at I har lyst til at give den her video et like, så kunne lide den. Og hvis I ikke allerede har abonneret til min kanal, så vil jeg blive super glad og mega taknemmelig, så frem til at gøre det. Hvis I har nogen idéer eller forslag eller ønsker til, hvad jeg gerne vil se i mine vlogs fremover, så må jeg meget gerne sige til. Så skal jeg nok forsøge at efterkomme det, for det kan godt være lidt svært at blive ved med at finde på nye ting, synes jeg. I hvert fald så skal I endnu en gang have tusind tak, fordi I har set med, og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video meget snart igen. Hej hej.